Hej og velkommen til et helt særligt afsnit af Campingmagasinet, hvor vi skal kåre årets campingtrækker 2020. I løbet af to hele dage, der testes alle biler på både landevej og på bane. Men lad os lige høre, hvilke biler der overhovedet er med i testen til at blive årets campingtrækker 2020. De 10 biler i testen er Citroën C5 Aircross 2.0 Blue HDI, Kia Sportage 1.6 CRDI, Mercedes-Benz CLA Shooting Brake 200D, Nissan Qashqai 1.3 DIG T, Peugeot 508 SW 2.0 Blue HDI, Seat Tarraco 2.0 TSI, Skoda Superb Kombi 2.0 TDI, Suzuki Jimny 1.5 All Grip Pro Adventure, Toyota RAV4 2.5 Hybrid All Wheel Drive iH3, Volkswagen Passat Variant 2.0 TSI. Juryen består af Frede Petersen, tidligere færdselsbetjent og køreinstruktør. Stefan Rosendahl, teknisk rådgiver i Dansk Camping Union. Morten Brunsgaard Bæk, motorjournalist. Malene Reit, motorjournalist. Frank Davidsen, DCU medlemsrepræsentant. Uffe Andersen, DCU medlemsrepræsentant. Vi tester bilerne i to dage. Først en dag på landevej, og så en dag på banen. Og jeg vil sige det sådan, at på banen, der får vi skilt forerne fra bukkene. For på landevejen, der er det et spørgsmål om højre fod, den kan træde på speederen. Vi tester bilerne for, om de har det fornødne kraftoverskud til at komme op ad bakke. Vi tester for de bevægelser og den retningsstabilitet, der er i bilen, versus sidevind, forbikørende turistbusser og hvad der ellers ligger, når vi kommer ud og kører med marshastighed ved enten 80 eller 100, hvis det er tempo 100 godkendt vognsæt. Altså en af de ting, vi tester bilerne for, det er blandt andet deres brændstofsforbrug. Det er jo vigtigt, når vi skal ud og køre med campingvogn, hvad er egentlig forbruget på de enkelte biler. Så derfor så er vi herinde lige at tanke dem op, så vi har fuld tank. Og så efter vi har været ude på både landevejstesten og på motorvej, jamen, og ovenkøbet op ad bakke og ned ad bakke, jamen når vi har alt det der samlet sammen, så tanker vi dem igen, og så ud fra det, jamen, så får vi ligesom mål på, hvor langt går det i grunden på literen. Vi kan alle sammen køre stærkt derudad. Men det er, når der sker noget uforberedt, at vi skal kunne reagere rigtigt og mærke, hvad kan bilen. Og det viser sig på banen, som vi kører på anden dagen. Og der laver vi slalom, dobbelt undvige og kører rundt på banen og ser, hvordan den nu arter sig ved, at man gør sådan og sådan, kører lidt kvikt, som man godt kan komme til, hvor man pludselig skal lave en undvige manøvre på landevejen. Og så mærke, hvordan river den i bilen? Hvordan arter den sig, når jeg bremser? Trækker i rattet osv. osv. Men slalomkørselen, det er jo det, vi indleder med, og det er meget vigtigt. Der afslører mange af tingene sig. Og så er det en dobbelt undvige manøvre, som skal illustrere, at vi kører udenom en holdende lastbil på motorvejen, hvad ved jeg. Første dagen af testen med kørsel på landevej og motorvej er overstået, og det er blevet tid til den virkelige test på banen. Inden juryen bliver sluppet løs på køreteknisk anlæg i Sorø, er der først køremøde, hvor alle forholdsregler og sikkerhedsforanstaltninger bliver gennemgået. Herefter er det blevet tid til at hægte campingvognen på bilerne, tjekke sikkerheden en ekstra gang og komme i gang med testen. Vi sidder i en Toyota RAV4 hybrid, og som sagt, den overfører jo fra den her benzinmotor overført noget af energien til en batteripakke. Så når man kører inde i byen og lignende, jamen, så slår den over på batteripakken. Jeg er egentlig ikke imponeret, fordi den er meget støjende, når den skal have, og den skal trække noget. Den klarer sig rigtig godt, synes jeg. Vi er jo ikke helt igennem her alle bilerne på nuværende tidspunkt, men den har i hvert fald en god trækkraft, den er god til at køre og har en relativt god pris. Så bestemt en god
god campingtrækker her. Seat Tarraco, det er jo en stor familiebil, og i den her udgave, så er den udstyret med firehjulstræk. Og det gør jeg så meget for, hvordan man kommer rundt på en bane som den her. Det er en meget, meget letkørt bil, og det er også en ganske stabil bil. Det er en Skoda Superb, og navnet siger jo meget godt, at det er en fin bil, og det er det også. Og den kører, hvad skal vi sige, formidabel. Jeg synes, den håndterer slalom og dobbelt undvig meget fint. Kontantstyring og ret stiv undervogn, så det er en fin bil at køre med. Jeg er jo ude og køre en Mercedes-Benz CLA Shooting Brake. Den er helt ny. Og det er jo ikke en kæmpestor bil. Men det er aldeles en fin familiebil. Man kan have børnene med. Der er plads, fordi det er en Shooting Brake, så det er jo en stationcar. Og så har den altså god trækkraft her, når vi skal ud og køre med campingvogn. Måske kunne jeg godt ønske lidt mere kraft, når man accelererer for at komme ud af en eller anden situation. Man styrer godt. Og i forhold til nogle af de andre biler, vi har med her i feltet, så kunne jeg måske godt ønske mig et lidt mere direkte styretøj. Det er meget let. Altså præcisionen er okay, men jeg kunne godt tænke mig, at det reagerede måske lidt hurtigere. Ellers så er det her en ganske fremragende både familiebil og campingtrækker. Det, der ligger i det, det er, at den også er meget tung. Den er virkelig... den har nærmest som om, at det er skib, man søger ret op hele tiden i høj sø. Og den... i hvert fald retningsstabiliteten, det er ikke så imponeret over. Men selvfølgelig, det alt kan jo forbedres, og de kan jo sikkert også forfine det. Men det er altså noget med, at man skal bruge de store bevægelser for at få nogenlunde styr på bilen og campingvognen. Køreegenskaberne er, synes jeg, er meget fine. Det er jo en personbil, det er jo ikke en racer. Men som personbil, der er køreegenskaberne, synes jeg, meget fine. Og de ligner jo VV's produkter i sagens natur, for sådan er det jo. Det er jo i familie med VV, og de kører jo godt alle sammen. Men vi er jo også i en stor bil, der gerne skulle have magt over det. Den har mange hestekræfter, så den har jo magt over det. Så helt igennem en god, og absolut også en aspirant til at vinde. Men den kører jo helt nærmest upåvirket af, at vi har familiens ferie med bagved. Man kan godt mærke, at den har fået lidt at trække på. Det kan man mærke, når man skal accelerere. Men ellers så synes jeg, at den ligger meget stabilt og virkelig godt. Og det er sådan meget ubekymrende kørsel, når man kører rundt med den. Og så er det dejligt rettet. Altså måden, den manøvrerer på. Der har man styr på, hvor man har bilen. Og man har styr på den vægt, der er med, synes jeg. Efter at alle jurymedlemmer har testet de første 5 biler på banen, er det tid til at skifte biler. Men har jurymedlemmerne allerede nu en favorit? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det havde jeg sidste år, men det har jeg ikke i år. Jeg var overbevist om, at på landevejsturen i går var for en, der var min favorit. Men når vi kommer herude på banen, så er erfaringen efterhånden, at billedet bliver anderledes. Eller kan blive det i hvert fald. Ja, det har jeg. Men jeg vil ikke afsløre det på nuværende tidspunkt. Men altså, feltet er meget lige. Altså, der er nogen, der skiller sig helt ud. Og så er der nogen, der bare ligger tæt på hinanden. Men favorit, det har jeg bestemt. Ja, nu mangler vi jo stadigvæk nogle stykker. Men der er helt klart et par stykker, der står ud. Virkelig. Men jeg synes også, nogle af dem, jeg mangler at køre i, de kunne altså også tyde godt. Men nu ved jeg jo af erfaring, at det, der tyder godt, kan overraske negativt. Så vi må se. Jeg vil sige, at jeg har et par stykker, men den, jeg har oplevet at køre bedst indtil videre her på banen, det er Mercedes CLA. Og det er en ret kompakt bil, men den gør det meget som større bil. Jeg har 9. De 9 af de 10 biler er favoritter, synes jeg. Det er et utroligt tæt kamp mellem de køretøjer, vi har fået med dengang. Det er helt fantastisk, så tæt de ligger på hinanden. Og jeg har jo altid sagt, at alle biler er fine. Der er bare nogen, der er lidt finere end de andre. Det, der overrasker mig mest, det er nok Toyotas RAV4, som efter min mening klarer sig ret dårligt. Den er ikke voldsomt stabil, og den støjer ekstremt meget.
og jeg havde forventet mig noget mere. Det havde jeg helt sikkert. Ja, det har jeg helt klart. Det har jeg. Og jamen altså, favorit og favorit. Feltet er utroligt snævert i år. Det har aldrig været så snævert før, og det har aldrig været så homogent før, fordi vi har jo at gøre med de ni af bilerne, det er med automatisk gear, altså DSG, som vi også kalder i dagligt tale med dobbeltkoblingsgearkasse. Og så er det jo biler med hestekræfter over 160, og så er der jo break-even på diesel og benzin også, så vi har altså fem biler på diesel og fem biler på benzin. Så det er jo i hvert fald meget, meget snævert i toppen. Så opfører bilerne så meget anderledes, når de kommer på banen i forhold til at køre på landevej? Det er klart, der er en kæmpe stor forskel, fordi vi gør nogle andre manøvrer herinde. Vi er mere abrupte i bevægelserne, og vi accelererer på en anden måde. Og i det tilfælde, hvis vi nu siger Nissan Qashqai, som er en populær bil, den opfører sig noget anderledes her, end den gør på landevejen. Altså, man har ikke det samme overskud, og man har ikke de samme gode køreegenskaber. Altså, det ændrer sig noget, når man kommer herind. Helt sikkert. Altså, det var det, som overraskede mig allerførste gang, at jeg tænker, at en bil med firehjulstræk, den kan klare alt. Men det er ikke alle firehjulstrækker, der kan det her. Det behøver heller ikke nødvendigvis at være firehjulstræk, der gør det. Altså, man kan sætte sig ned og sige, den der ved jeg, den vil gøre det godt, og så bliver man så overrasket. Vi presser dem ikke til max. Det vil være lidt unødvendigt, fordi vi skal stadig huske, at vi har noget bagpå, som ændrer balancen. Og der, hvor balancen så skrider over i noget, der er dramatisk, den skal vi jo helst ikke komme til. Det er klart, det er ikke 100% millimeter retfærdighed, men vi gør, hvad vi kan, og jeg synes, det er en rettesnor for, hvad er det, bilfirmaerne præsenterer for folket i dag. Og der er mange fine biler, der er mange gode campingtrækkere, men jeg synes, en interesseorganisation som DCU bør, efter min opfattelse, absolut gøre det her. Uffe Andersen er medlemsrepræsentant for DCU og er med i testen for første gang. Men er det første gang, han har været ude og køre på bane? Det har jeg flere gange. Ja. Ja. Så du ved godt, hvad du har med at gøre? Ja, det håber jeg. Ja. Synes du, det overrasker, når man kommer her ind på banen, lukket bane, hvor man kan give den lidt mere gas? Det er ganske fantastisk at komme ind og prøve kræfterne af herinde og se, hvor meget der skal til. Og i øvrigt også, hvor lidt der skal til, for det har jeg også lige været udsat for her på turen. Så der har jeg også lært noget i dag. Så som chauffør, så kan man altid lære noget, eller hvad? Altid, det vil jeg nok sige. Nu er du med på forbrugernes vegne. Ja. Kan du give et godt råd til vores medlemmer og vores seere, når de kører med campingvogn? Altså, bør man gøre det her, eller hvad? Hvis man har mulighed for det, så synes jeg, man skal gøre det. Jeg synes, det er en kæmpe oplevelse at komme ind og se det indfra og køre, som man har lyst til på banen. Altså, og også mærke, hvor grænserne altså er.